Jeg vil give en oversigt over formlen for kapitalfremskrivning eller kort renteformlen. I renteformlen indgår der fire størrelser. En slutværdi, en begyndelsesværdi, en rentesats og et antal terminer. Renteformlen den bruger vi, hvis vi skal beskrive en størrelse, der enten vokser eller aftager med en bestemt procent hver termin. Lad os se lidt nærmere på de enkelte størrelser. Først slutværdien. Og lad os se på et eksempel, hvor vi har 2.000 kroner i banken, der forrentes med 1,5% per år. Og så vil vi gerne regne ud, hvad der står på kontoen efter 5 år. Så kan vi sætte ind de kendte størrelser i renteformlen. Den ukendte størrelse, det er slutværdien. Begyndelsesværdien er de 2.000 kroner. Rentesatsen, det er 1,5%, det vil sige 0,015. Så lægger vi en til, så det her, der står i parentesen, det er jo faktisk fremskrivningsfaktoren. Og den skal opløftes i potensen 5, fordi vi vil se på, hvad der står på kontoen efter 5 år. Så vi kan altså se, at efter 5 år står der 2.155 kroner på kontoen. Så lad os se på, hvis det er begyndelsesværdien K0, der er ukendt. Lad os forestille os en kaninkoloni, der vokser med 5% per måned, og at der efter 10 måneder er 106 kaniner. Spørgsmålet er, hvor mange kaniner der var fra starten. Igen, vi sætter de størrelser ind, som vi kender. Vi kender slutværdien, 106. Begyndelsesværdien, det er den, vi gerne vil finde, det er den ukendte K0. Vi ved, at kolonien vokser med 5% per måned, det vil sige, at fremskrivningsfaktoren er 1,05, og den skal opløftes i potensen 10, fordi der går 10 måneder. Så her har vi en ligning, hvor K0 er den ubekendte, og den kan vi så løse og se, at der var 65 kaniner fra start. Så kigger vi på rentesatsen, eller procentændring, vækstrate. Og der kan vi se på, at vi har 2.000 kroner, der i løbet af 6 år er vokset til 2.148,39 kroner. Og så kan vi prøve at regne ud, hvad rentesatsen har været per år. Forestil os, der har været den samme rentesats hvert år. Igen indsætter vi de kendte størrelser, slutværdien, begyndelsesværdien og antallet af terminer. Og så skal vi så isolere, rentesatsen er. Her har jeg isoleret 1 plus R, altså fremskrivningsfaktoren, og fundet, at den er 1,012. Men det svarer jo til, at renten har været 1,2% i løbet af de 6 år. Og endelig den sidste størrelse, N, antallet af terminer. Lad os se på et eksempel, hvor det er antallet af terminer, der er den ubekendte størrelse. Vi forestiller os, at vi har 2.000 kroner, der er i løbet af et ukendt antal år er vokset til 5.000 kroner, og at renten har været 2,7% per år. Så indsætter vi i renteformlen de størrelser, vi kender. Slutværdien, begyndelsesværdien 2.000, procentændringen 2,7% per år, svarende til fremskrivningsfaktoren 1,027, og så opløftet i N, som jo altså er vores ubekendte. Her der står vores ubekendte som eksponent, og ligningen kalder vi derfor for en eksponentiel ligning. Og den slags ligninger er lidt sværere at løse, man får brug for et værktøj, nemlig logaritmefunktionen. Så hvis vi udnytter logaritmefunktionen til at løse denne her ligning, så finder vi, at n er lige med 34,4. Så der går altså 34,5 år, eller næsten 35 år, inden kapitalen er vokset til 5.000 kroner. Så det var et hurtigt overblik over renteformlen.